Borgerne i Tilst er glade for, at Aarhus Kommune og Midttrafik er blevet enige om at se på muligheden for at inkludere endestationen i Tilst i zone 2. Jeg står her i Tilst ved stoppestedet Lokalcenter Havkær. Min ene fod den har jeg i zone 2. Min anden fod har jeg i zone 3. Vælger jeg at stå af her, så kan jeg spare 10 kroner. Vælger jeg at køre videre de ca. 500 meter ned til endestationen, ja, så skal jeg altså betale 10 kroner ekstra i tillægsbillet. På Lokalcenter Havkær mener teamlederen ikke, at der har været forvirring omkring implementeringen af det nye rygeforbud. Der er mangel på frivillige på Egnsmuseet i Tilst. De frivillige, der er der nu, er snart for gamle til overhovedet at kunne holde museet åbent. Den yngste er 83. Tirsdag morgen blev 75.000 kroner fra en pengepulje i Aarhus Kommune omsat til en ny og handicapvenlig dør på TST Aktivcenter. Skoleleder på Tilst Skole, Lars Tybjerg Mølgaard, forsøgte sig i dag som bordtennistræner i Tilst Fritidsklub. Målet er at få en bedre føling og forståelse for de unges liv. Træneren for TST Fodbolds første hold ser frem til den nye sæson i Serie 2. Succesen afhænger af et stærkt kollektiv. Er der nogen, der ved, hvad en fagforening er? I aktivitetspavillonen i Tilst sidder 12 kvinder. Fælles for kvinderne er, at de er mødre og indvandrere. De er ved at uddanne sig til bydelsmødre, og i spidsen for projektet står Tilst Bibliotek, hvor Agnete Hjort er projektleder. Hun fortæller, at projektet går ud på at uddanne ressourcestærke indvandrerkvinder til at få fodfæste i den danske samfund. Efter 52 timer får kvinderne et diplom og kan nu kalde sig bydelsmødre. Deres opgave er nu at gå ud og hjælpe andre indvandrerkvinder i Tilst med at finde sig til rette i Danmark.